Hej her fra Mikotech. Vi får stadigvæk utrolig mange responde ind til reparation, som vi selvfølgelig er utrolig glade for. Og her vil vi lige vise de forskellige typer, vi kan reparere, så I ligesom også kan følge med, om kan jeg få min repareret, eller kan jeg ikke få min repareret. Men jeg vil lige starte med på det tidspunkt, hvor vi gik fra at skære top af og have nogle problemer med at lime den ville holde, og gik over til at skære dem tværs igennem. Her altså gør, at vi har næsten ingen reklamationer med, så I kan rulle og trykke sende i responde til os. Og vi giver stadigvæk de 2 års garanti om, som vi har gjort hele tiden. Ja, og vi kan blandt andet reparere den der her HR fra Lelia, det her aktivitet og tykketid, og den nye long distance. Også fra Lelia kan vi også reparere, som I roligt kan sende hernede. Så har vi de gamle aktivitetsresponder fra Lelia, som vi også kan renovere. Vi har de nye fra Heattimer med aktivitetsmåling. Dem kan vi også reparere. Og vi har fra alskende andre fabrikater, som vi også har mulighed for at renovere. Lige nu der får vi simpelthen så mange responder ind til reparationen, at vi kan ikke rigtig følge med til det kriterie, som vi selv har stillet os cirka 14 dage fra at levere, reparere og så få dem sendt tilbage til jer. Men vi vil selvfølgelig gøre vores allerbedst, hvad vi kan for at fremskynde processen, så I får dem hurtigst muligt. Og har I spørgsmål, så ringer I bare.